sidder vi og spiller inde på strandet. Episode 1, mig og Laurits, vi har lavet en ny kanal. Men jeg har ikke Bearskin, eller Bjørneskin, fordi vi mener, det er svært på bandet. Ja, på grund af, ja. Så det er lidt noget, men Så vi har tænkt os lige at vise lidt rundt, og så måske noget PP til sidst. Vi har lidt brød herinde, tænker jeg lidt. ja, det er fint nok. Så har vi lidt siege, lidt armbold, og så har vi lidt farm her. Så har vi lidt Skygear, som er limited edition kit. Ja, det kan man også se, når man kører over det, der står der limited edition. Ja. Og det er sådan, det var dem, der var heldige, jeg tror, der har været 75 eller sådan noget, der har det. Ja, og her så er der piratgear, en hel masse piratgear faktisk. Og det købte jeg købte pirat i går, så det er sådan et kit, hvor du får Pro 2 og noget svært lidt, så det er og her der har vi lidt tøj, der hedder, min bukser, eller mine sko, de hedder Vilds homosko. Mine bukser hedder Vilds klistrede bukser, og min brystbeholder hedder Vilds brystbeholder. Og min du behøver ikke sige mit op, det er lige meget. Så har vi også en hel masse dæfter, der er noget piratgear her. Camouflage, det er også limited edition. Her har vi en hel masse piratgear og en hel masse Destrator 2, som er det broke. Ja, dem skal vi også lige vide på. Der har vi en hel masse Sharpness 3 svær og Sharpness 2 og Sharpness 1. Yes. Og her der er det Kokobin, fordi vi skal, trade med en. Er det ikke rigtig Claus? Jo, hvor vi kan få det, hvad er det? Sharpness 4, Unbreaking 3 og Firespect 2 svær, Iron Sword. Og her der har vi også en hel masse piratgear. Og lige nu render jeg rundt med sådan et Sharpness 3, Unbreaking 3, Firespect 1 svær. Det er sådan lige det bedste svær, vi har. Så det er ud over det, William har. Det er så også rimelig godt. Nå ja, jeg glemte det lige. Jeg troede vi skulle... Her, der, det er min sjældne, det er min main account, som blev vandet. Der har vi bare en hel masse crap og lidt farm. Der er der bare en hel masse, sådan lidt kisterum og noget kokobin farm. Og så får en hel masse. Der har vi en farm. Det er bare lige lidt. Ja, det er ikke så meget, vi får fået, eller... Ja, bare lige så... Og så har vi også en selv men det er bare... Så vi har 3 celler nærmest lige ved siden af hinanden, og så har vi en lige heroppe. Så det er fedt nok. Jeg tænker, at den her video bliver sådan 7 minutter eller 8 minutter, ikke? Jo, det omkring. Det bare lidt sådan et lille... Ja. Og med lov. Og her, der har vi også bare lige lidt hvidt, og der har vi bare lige lidt. Mr. Licious. Det er fint nok. Der er også en lille kisterum her. Det er lidt ligesom min hytte, hvor vi så lige har lavet det her med kiste rundt i... Rundt, ja, nemlig, ja. Ja. Så det er dejligt nok. Så derfor har vi så en hel masse sweet og noget, så det... Ja. Og så er vi så... Mig og William har lavet en... Vi aftaler, at vi skal prøve at se, om vi kan få 10 mil hernede i Bertha, inde på en server, der hedder Strandet. Der er IP i beskrivelsen. Ja. Og hvis I vil have min pack, så er der også IP og sådan. Og den pack, Laura spiller med, er også IP. I'm Beaver. Pas på, William, han hacker. Okay, skal bare tage dæpper på, så bare... Så jeg tænker lidt, at... Skal vi gå? Ej, vi gider ikke vise Steffen selv lige nu, vel? Vi går bare over og preparer lidt. Og vi overvejer lidt at blive ved med at tage video herinde og lidt, så... Lige nu der er det bare sådan lidt en hyggekanal, hvor vi bare sidder og optager nu her i sommerferien, så det er luksus. Og et træsmuld. Hvad er det ikke Sig, der flyver derop? Hvad så? What, det er et hoved, han er på. Hvad fuck er det for et hoved? Jeg kan ikke se, hvem det er også. Det kan jeg sgu heller ikke. Nå, Ville, har du det der, har du lapismod på? Lapimod, ikke lapis. Jeg kalder det lapismod. Men det er meget en PP-pack der, på at se. Det ser ikke så pænt ud der. Okay, Laura, hvor skal vi prøve at gå en tur til VM, eller hvor går vi hen? Skal du prøve at se. Har du det der lapismod på? Ja. Okay, det er også sure. Ja, jeg prøver lige at løbe over til Tornado mine. Okay, kom ind på det. Nej, bare løb over, William. Bare løb. Okay, så tager vi den bare direkte over til straffarmen. Det kan vi også lige vise. Jeg tænker lidt, at vi bare skal prøve at flække en eller to enchanted. Ja, jeg tror ikke, William. Så jeg ikke se vores mål for høje, vel? Nej, men... Sig flyver efter os. Han kan lide os, Kappa. Doner lige lidt kylling til Sig. Ja, Sig han er en rigtig god ven. Donate til Molletov. Er han rykket ned igen? Molletov?
Han spiller sgu aldrig herinde. Kom, Lav. Værsgo, Sig. Nej, jeg var lige til at smide mit sværd, Lav. Lav, kom. Jeg stod lige her fejl. Er du med, Lav? Ja. Her er der en eller anden... Prøv at vent. 2 sekunder. Så. Lav, vi optager i 5 minutter og 30 sekunder. Ja, det er fint. Okay, vild. Den skal ikke blive alt for lang. Hey, ser du Peter? Boost. Kan du booste mig? Ja. Sorry, Lav. Hvordan kunne jeg ramme dig? Lav, jeg fik alle dine ting. Dør du? Yes. Okay, det var en, Lav. Vi skal tilbage. Skal vi gå tilbage til cellen, eller? Jeg har 3 HP. Kom, bare løb. Godt lavet, Lav. Ej, du ramte mig bare. Men jeg prøvede at ramme ham, ikke? Og så du gik bare en centimeter til siden, og så ramte jeg dig. Jeg prøvede bare at lave det der for en kombos Okay, på ham. en centimeter. Du gik en, hvad hedder det? En Blok. blok. Øj, det var close det der. Okay, vi fik en. Komboede jeg ham ikke. Lavede jeg ikke fucking syge kombo på ham. Okay, jeg tænker bare lige hurtigt. Så fik vi flækket en. YouTube, vi slutter af nu. Vi ses i næste video. Yes. Hvis I gider se med. Husk at like og subscribe. Lav, jeg tænker også, at jeg lægger et link til din pack i beskrivelsen. Ja, det er fint. Vi ses, YouTube. Hej.